Jeg vil gerne på Herr Bølge Pensionistforening vegne ønsker jeg alle sammen rigtig hjerteligt velkommen. Og velkommen til vores taler, og velkommen til fotografen fra Dagbladet. Velkommen til Lær Jensen, som vil optage det for bånd, så vi siden kan opleve det, som vi nu hører i dag. Velkommen alle sammen. Og skal vi så begynde med at synge? Jeg er havren, det er nummer 181. Havren, jeg har bjøller på, mere end 20 tror jeg, hvor der står. Kunden kalder dem for sine folk, Gud velsigne ham den bundne knold. Og så vil jeg gerne sige tak, fordi der er kommet så mange. Jeg håber, at vi i år også må få det lige så fornøjeligt som de andre år. I år har vi jo den glæde, at det er godsejer Gudmund Jørgensen, der skal tale for os. Og vi byder ham hjertelig velkommen. Vi skylder Gudmund Jørgensen meget en tak for alle de dejlige flasker, som vi har fået. Ja, til hver eneste generalforsamling, aldrig er der sagt nej. Vi er jo i den situation, at vi ikke får tilskud nogen steder fra. Så derfor er det altså, at vi er meget taknemmelige, og vi siger tak. Og så har jeg en stor overraskelse til hele publikummet. Der er skænket en flaske vin til hver eneste gæst. Thank you.
Ja, jeg blev altså helt målløs, da jeg hørte det. Så... Og jeg tror næsten, at vi skal dele den ud, mens at vi sidder ned. Og så vil hr. Gudmund Jørgensen tale bagefter. Men vi siger nu en gang tak. Også for de mange år, der er gået. Tusind tak. Måske før vi har fået sådan noget med hjem her. Så det skal ordentligt smage, når vi kommer hjem. Jeg siger værsgo til hr. Gudmund Jørgensen. Og så nu en gang tak. Jeg vil gerne have lov at sige tak for den pæne velkomst, jeg fik her, da jeg kom. Jeg har faktisk glædet mig meget til at komme her i eftermiddag. Jeg synes, når jeg sådan ser, der er jo en bunke af de mennesker, der er her, jeg kender fra mine drengeår. Så jeg skal jo være lidt forsigtig, hvad jeg siger. For I kender mig jo. Og I kender mine forældre. Ja, nogle af jer kender sig galt. Mine bedsteforældre. Så derfor så skal jeg jo passe mordeligt på, hvad jeg nu får sagt. Men det, jeg skal sige her i eftermiddag, det kan ikke undgå at lyde en gang imellem lidt pralende. Det må I selvfølgelig bære over med mig på. Men mit liv og min kones liv, det har formet sig lidt pralende. Jeg synes ikke selv, jeg har gjort noget for, at det skal være lidt pralende. Men aviserne og meget anden offentlighed gør en forfærdelig bunk ud af ingenting. Og derfor så bliver det sådan lidt pralende. Men jeg skal nu forsøge i løbet af en times tid at fortælle, hvorledes er mit liv har formet sig fra den dag, at jeg kom til verden i Køge. Jeg er født i Køge af to ganske almindelige forældre. Karen og Johannes, det kendes de jo bedst fra her i kommunen. Og efter jeg var født og blev døbt i Køge Kirke, så flyttede vi jo ret hurtigt ud nord for byen og boede derude i nogle ganske få år. Så skete det jo det, at min bedstfar herhjemme i Herfølge, han blev ret på et ret tidligt tidspunkt ene, min bedstmor faldt væk, og så flyttede mine forældre hjem og passede min bedstfar her. Der er jo bestemt ikke stået på min vugge, at jeg skulle være godsejer. Det har der bestemt ikke stået. Og det er der heller ikke, det har jeg heller aldrig selv gået og funderet om. Men nu er tingene blevet således, at en ganske almindelig dreng her fra Herfølge by. Her på dette sted har jeg løbet i mine drengeår, da fru Christensen var den første bestyrerinde her på hotel, eller her på sygeplejehjemmet. Det har altid stået for mig, sygeplejehjemmet, som en af de bedste sociale foranstaltninger, der har været her i kommunen. Og efterhånden jeg blev ældre, så har jeg kunnet se, at hvor var det rigtigt, at de mennesker så dengang. Det er bare beklageligt. Jeg havde glædet mig til, at der i dag havde været en eller anden fra byrådet, og set alle disse mennesker, som er her, at man nu ikke snart kan tænke på at lave en sal, hvor vi kan samles, i stedet for, at vi skal sidde her og være stue sammen. Det hører. Vi har jo fra forskellige sider her i kommunen allerede en lille grundkapital til det. Og jeg vil gerne sige, hvis der er en journalist til stede, at nu må der snart ske noget, for ellers så kommer nemlig de private endnu en gang til at hjælpe og rejse denne sag, så vi får lavet denne her forsamlingssal, som uværligt hører til her. Det kan man se, hvorledes vi er stuet sammen. Men nok om det. Det var ikke det, jeg skulle berøre, men jeg kan ikke lade være med at gøre det i morgens skyld. Min far, han var i min første
Drengeår, der arbejdede han på Køge Trævarefabrik. Og der var han ude i nogle år, og så da vi kom her til at følge, så begyndte han jo, som I simpelthen sikkert mange af jer ved, at lave en virtualebutik herhen i byen. Og som min mor, hun stod og passede, mens min far, han kørte æg. Og kørte og handlede med frugt om sommeren. Det var vel nok der, at jeg fik min første indskydelse og min første næse for handen. Når vi kørte herude omkring i kommunen, hente æg, hente kirsebær, hente rips og meget andet. Ja, der er temmelig sikkert mange af jer, som sidder her og tænker, ja, vi har jo på grund været med til at gøre den fyr til godsejer. For han har jo nok snydt os en hel del på alle de rips og kirsebær, han kører med. Så det er jo nok ikke helt uden det, at vi har en vis del af andel af fabrikken og meget andet. Med en vis ret, Heikas ret. Min barndom, den var streng efter nutidens forhold, men den var retfærdig. Jeg havde et par forældre, som sagde, ja, han skal nok have lov at lege, og han skal nok også have lov at være dreng, men han skal også have en vis forpligtelse. Og det var således, at havde man, jeg ved blandt andet, da jeg her på hjemmet, gik dengang og huggede pindebrænde og bare brænde ind i køkkenet og hjalp en ældre mand med det, og det tror jeg nok, jeg fik en krone om ugen for. Og når jeg kom hjem med den krone og lagde den på bordet, så sagde min mor og far, ja, nu kan du få de 50 øre, og så de andre 50 øre, dem sætter vi til side. Samtidig synes jeg, det var uretfærdigt at arbejde en hel uge og ikke få mere end 50 øre for det. Men jeg kunne se, at der var en vis god økonomi i det, og jeg kunne se sidenhen, at det er vel også det, der har gjort, at jeg har haft en vis opsparingsevne, vilje. Jeg lærte på et meget tidligt tidspunkt, at ville man have lidt ekstra end det normale, så skulle man også gøre lidt ekstra. Man fik ikke noget af sig selv, men var man lidt kvik, når der stod en eller anden og skulle have bud til Køge, eller skulle have et brev op på stationen, så kunne det godt give en 10-øre eller en 5-øre. Og man gjorde det tilstrækkeligt mange gange, foruden de andre små job, man havde, ja, så blev det til lidt. Jeg kan huske en af de første fast pladser, jeg vil ikke sige fast, men altså en af de første betroede pladser, jeg havde her i Herfølge, det var, at jeg var bælletræet heroppe i kirken. Jeg startede, når klokken var. Dengang kom man jo kørende til kirke her med hesteforspand, og man spændte fra og ned i præstgården hos Søren. Og der startede jeg med dernede. Der kom man jo tidligt i kirke, for man skulle jo op og se gravstedet og så videre. Man havde jo ikke sådan en mulighed som nu at køre i bil og så videre for at komme herop. Nu dengang, der tog man hjemmefra, således som man havde en halv time på kirkegården. Og så skulle der spændes fra i præstgården, og det var jeg med til. Og når jeg så præsten, han var ved at tage sin hat og sin stok fat, eller paraply, hvad det nu han var, han gik med, så var det bare med at komme afsted op i kirken og trække blæsen ned, således så frøken Lyngby, hun kunne begynde at synge indgangsbønnen. Nej, spille indgangsbønnen, undskyld. Jeg udvidede dette job lidt ekstra. For ringeren hernede, han havde altid sådan en vis evne for at se, hvorledes og hvad han kunne få udnyttet arbejdskraften bedst muligt. Og så sagde han, du kan i grund godt nå at komme op i tårnet, og så kan du godt ringe med den lille klokke, eller med klokken der. Når du nu træder bagspælen ned, sagde han så, inden du løber op, så kan du godt nå at komme op og ringe. Og så var det jo altså betingelsen, han så lidt efter, hvis den skulle gå op, så pludselig over det tag stille, hvis ikke jeg nåede at komme ned. Men altså, når jeg kom op, så lige det sidste, så fik klokken en ordentlig tur, og så for jeg ned ad trappen, og så kom jeg lige ind i kirken, ligesom Aarhus var til at gå i stor, og så sagde jeg, og så kørte vi igen. Jeg fik, kan jeg huske, 2,5 kroner sparet sammen fra, og spændt fra dernede, træk glæsbæk, og ringe med klokkerne.
med klokken. Jeg havde jo temmelig sikkert mange her, at jeg kender Skole Olsen. Han kunne jo være en meget pussy menneske og snu. Han kunne have mange rammende bemærkninger. Dengang var det jo således, at hvis der var en begravelse eller et bryllup, så skulle vi alle skolebørnene jo have fri, for så skulle skolelæreren jo op og synge. Og det så vi jo hen til. Der var vi jo færdige allerede klokken halv et eller klokken et, ikke? Og han startede altid med at sige, ja, sagde han så, nu skal Gudmund og mig ud og opføre vores kirkelige værv, og så har I fri alle sammen. Men der er jo bare det, sagde han så, det kunne han aldrig tilgive menighedsrådet. Jeg fik noget, der fik 50 øre mere ud af, end han fik, for han fik kun 2 kroner for at synge. Og jeg havde 2,5 kroner for at spænde fra at køre med. Det brummede han mig over. Han sagde altid, når vi gik derop, for vi gik gerne sammen op på kirken, når vi var til begravelse, så sagde han, du er en bedre fagforening end mig, sagde han. Jeg ved ikke, jeg havde næs for altid, og jeg var brøddreng. Jeg handlede med blade. Jeg arbejdede nede i præstgården. Dengang der kørte man jo sådan møg ud i kok, og det blev HGA, så skulle de splits ad. Og jeg kan huske, at jeg fik 2 øre for hver kok, at jeg splittede ad. Og jeg kunne jo se, at der var alt for mange kok til mig alene. Så tog jeg mine kammerater, så siger jeg, I får 1,5 øre, hvis for hver isbrød. Så var der 1,5 øre til mig. Så jeg optrådte allerede på et meget tidligt tidspunkt som entreprenør. Jeg blev konfirmeret her fra kirken. Og jeg gik ud af min skole dengang. Og der var ikke sådan rigtig tænkt på, hvad jeg skulle være. Skole Olsen, han gav mig min far et vidnesbyr. For der var det jo meget almindeligt dengang, når man havde en knægt, ikke, der skulle et eller andet, og man skulle sætte ham i lære som tømmer eller som snedker, eller han skulle i handelslære, så afhang det meget af, hvad skolelæreren sagde, han havde idé for. Og der må jeg jo sige, at Skole Olsen, han var en menneskekundskaber. Han kunne se lige igennem folk, eller vores drenge i hvert fald. Og jeg kan huske, at min far var gået ned til ham, så siger han, Olsen, hvad skal vi med Gudmund? Han vil jo meget gerne i handelslære. Ja, siger Skole Olsen. Var det min dreng, så kom han det også. For han kan gøre hvidt til sort, sagde han så. Eller sort til hvidt. Og så kan han gøre en myg til en elefant, sagde han så. Og så kan han snakke sig fra alt, sagde han så. Det er lige meget her det sidste halvår, der er særligt lagt mærke til ham. Og så er der forskellige ting, jeg ikke har syntes om, men han snakker sig fra det. Så jeg tror ikke, I kan gøre noget bedre. Men min far, han var i den gamle skole. Og han sagde, at drengen, han skal ud og lære at bestille noget først, sagde han så. Og 3 dage efter af min konfirmation, så siger, kommer far hjem en aften, og så siger han, kan du tage din cykel, Gudmund, for vi skal til Strøby, sagde han. Til Strøby, sagde han. Hvad skal vi til Strøby efter? Du skal festes ude på Svalmosgården, sagde han. Nå, sagde han. Ja, dengang protesterede man jo ikke over sine forældre, det var bare at holde kæft, og så se at komme op på cyklen og komme med. Og vi kørte ud på Svalmosgården. Og manden derude, tror jeg, var en meget flink mand. Men jeg havde ikke ret meget. Jeg kan dårligt huske, hvorledes og hvordan det hele var, for jeg synes, det var en katastrofe, der var ved at foregå mig, at jeg skulle til nu at være bundkald på Svalmosgården. Det eneste, jeg kan huske med handelsmanden, han sagde, ja, du får det meget godt herude, for vores drenge herude, de plejer at være at slide tre kost op på et halvt år, og du skal bare feje, for jeg fejer mig, sagde han. Nå, ja, vi kom derhjem igen, og jeg tror ikke, jeg nogensinde har faldet så dårligt i søvn i hele mit liv. Og jeg tror aldrig, jeg har grædt så mange tårer i den seng. Og jeg synes, det hele var så fortvivlet, og jeg beklagede mig over til min mor. Hun var den, der bedst var den mest bløde af de to. Så sagde hun, ja, jeg har godt set, din seng var lidt våd på hovedpuden, min dreng, sagde han så. Men man har nu aldrig, jeg har aldrig set nogen blive syge eller dårlige af at bestille noget, sagde hun så. Og det bliver du heller ikke.
Og hvis du vil være i handelslære, så kommer du jo også i handelslære. Det står fuldstændig op til dig selv. Den aften, jeg hentede gerne avis til skolelæreren. Det fik jeg nemlig 10 øre om ugen for. Og den løb jeg op til rutbilen, til præstøbilen og hente og sendte hen til skole Olsen. Den aften, der stoppede jeg hen derude omkring, der hvor skolen ligger, der var Frøken Aamands mark. Og så satte jeg mig op i ruen og læste annoncerne. Og der stod en annonce i Køge Materialhandel, der søgte en lærling. Jeg afleverede avisen nede hos skole Olsen. Og da jeg afleverede avisen, så kunne han se på mig, der var noget. Så siger han, hvad er der i vejen med dig, Gudmund? Ja, sagde jeg, så far, han festede mig væk ude på Svalmodsgården. Og jeg har jo slet ikke lyst til det. Det egner du der heller ikke til, sagde han så. Men der står en plads i avisen. Hvad gør jeg nu, sagde han så. Ja, man skal jo ikke sådan være ulydig over for sine forældre. Men ved du hvad, min dreng, sagde han så. Tag du i morgen efter skoletid og køb ud og snak med materialisten. Du behøver ikke at sige noget derhjemme, sagde han. Ja. Og det var mit fast forsæt. Og da jeg var færdig med min skolegang næste dag, vi gik jo i skolen et stykke tid lige derefter af vores konfirmation. Så kørte jeg ud til Køge og fik foretræde for materialist Kolden. Og det var jo, som skolelæreren havde sagt, at kæften den sad jo så vidt godt. Og jeg kunne jo godt snakke, når det drejede sig om at snakke. Og jeg kom jo ind til den. Det var den gamle Kolden, der var der. Det var ikke den unge. Og jeg fortalte ham det hele, at jeg var festet væk ude på Svalmodsgården, men det var fortvivlet, det var slet ikke mit ønske. Og jeg havde slet ikke ønske for det. Men min skolelærer havde sagt, at jeg skulle for en gang skyld være ulydig over for mine forældre, og jeg skulle tage ud og snakke med dem. Så siger han, ja, det var jo der i 20'erne, hvor det var vanskeligt at få en læreplads. Ja, min dreng, sagde han så. Gå med på kontoret. Og så gik jeg med ind på kontoret, og så siger han til mig, hvor er det, du har festet? Ja, det er ude på Svalmodsgården. Nå, jamen Svalmodsmanden, ham kender jeg. Og så ringer han, mens jeg satte Svalmodsmanden op. Og så forklarede han ham sådan og sådan, og så forstod jeg på sådan, at Svalmodsmanden, han sagde sådan noget, jamen det, har drengen lyst til det, så kan det ikke hjælpe, at jeg får ham herud og feje med kostene. Men så må jeg, kan jeg sagtens få en anden, for der er masser, der har søgt på pladsen. Og så siger materialisten til mig, nu kan du tage hjem. Og så kan du sige til din far i morgen, når han kører fra fabrikken, fra træfabrikken, så skal han komme herop og tale med mig. Jeg kørte hjem. Og ellers har jeg gerne kunne køre fra Køge på 20 minutter og her til at føle, men jeg tror, den dag, der tror jeg, det var 3 kvarter. For der knev det noget. Hvad skal du nu sige til din far, og hvad skal du sige til din mor? For jeg vidste, hvor en far han ville tage det. Han var af den skole, der sagde, at man render ikke fra pladsen, når man først er fest. Og jeg var slet ikke kommet i fest. Jeg var slet ikke kommet i pladsen. Og nu ville jeg til at rende fra den, inden jeg var kommet derud. Jeg vidste, hvor han så på det spørgsmål. Nå, jeg fik ikke sagt noget ved middagsmaden. Jeg fik heller ikke sagt noget, da jeg fik kaffe. Far han sagde så, jeg kan tydeligt huske det, han sagde, så går jeg ikke gå i seng, sagde han. Så. Det sagde han også det. Da jeg var 16 år, så sagde han også, når han syntes, det var tid, så kunne gå i seng. Så fik jeg da fremstammet, at jeg ville gerne tale både med ham og mor. Nå, sagde far. Han havde jo godt lagt mærke til, at jeg var sådan lidt tungsindig. Og så blev de andre to dirigeret i seng. Vi var jo 4 søskende, men den fjerde, hun var der jo 25, da jeg var 25 år, der kom hun jo, så hun var jo ikke på det tidspunkt til. Så det var gået i seng, så kom jeg frem med det, og jeg havde været ude at tale med materialisten, og far skulle komme derind og snakke med ham i morgen. Ja, det blev der ikke noget af, sagde far. Nej, sagde han så. Du har festet på Svalmodsgården, nu kan du være derude i halvt år, og så må vi så se, om vi kan finde plads til dig. Ja, men sådan og sådan, vil du ikke nok tage ned og tale med materialisten? Jo, det skulle han gerne gøre. Og han tog også ned og talte med materialisten. Og den dag efter, det var sørme en lang eftermiddag. Og jeg gik ned på vejen 10 gange og se, om han ikke snart kom ned ad kirkebakken. Endelig langt om længe, så kom han hjem. Og jeg kunne se, at der var sådan et venligt
og godt glimt i øjnene på ham. Jeg kendte ham jo ud af en. Og jeg kunne mærke på, at det lå godt. Og han var lige så længe og lige så stadig om at få sagt, hvad han ville. Så der gik både, vi fik middagsmaden, og vi skulle i seng. Og så blev der sagt, at vi skulle i seng. Og så sagde han, at Gudmund, du kan lige blive her. Og så fortalte han mig, at nu havde han været ude og tale med materialisten. Og jeg havde jo talt så godt for mig. Og ikke alene jeg havde gjort det. Men han havde også talt med Skole Olsen. Og han havde også talt med Svalmosmanden. Og efter det, så skal du jo altså ud i morgen. Og så skal jeg med dig derud, og så skal vi have skrevet under på kontrakten. Som skal forelægge, og så har du 3 måneder til at vise, om du så duer, som du så meget tror på. Den nat, der kunne jeg sove. Og jeg sov godt. Og jeg var lykkelig. Og jeg tror selv, at det var vel nok noget af det, der først gjorde til, at det sidenhen i livet gik mig og min familie så godt. For der, i den plads, der fik man en vis varekundskab. Man fik en vis evne til at tale med folk. Tænk så, når folk kom ned og sagde, at de havde gigt her i det ene ben, ikke? Og så man kunne sige til dem, jamen I skal bare have noget at smøre med her, og fortælle dem, hvor godt det var, og så videre, og så videre, ikke? Og så smurte de med det, og så gik gigten væk. På nogen af dem, der i hvert fald. Jeg har jo selv igennem mange år haft folk, som har, jeg har fra den gang ikke, som jeg sagde, hvordan går med gikken? Ja, nu duer det alligevel ikke mere, sagde de så. Men det er nok for, at du ikke er der, det bliver ikke lavet rigtigt. Og det sagde jeg, det er det selvfølgelig, det er da klart. Jeg havde en læretid ude i materialhandlen, som jeg nøje ville undvære. Det var en streng læreplads. Der var ikke noget med. Vi begyndte klokken 7 om morgenen, og vi var færdige, når vi lukkede klokken 6. De første 5 dage om ugen, fredag og lørdag, der lukkede vi klokken 8 om lørdagen klokken 9. Og så skulle vi altså til at gøre rent og vaske gulv. Jeg kan godt sige til alle dem, der sidder her, der er ikke ret mange, der kan vaske gulv så godt som jeg har. Nu sidder jeg med min kone her. Så jeg skal være forsigtig med at gøre, men hun har aldrig prøvet, og han har i hvert fald aldrig nogensinde sagt til mig, prøv at lade mig se, så hun tror ikke på det. Jeg kan sige, jeg kan pusse håndtag, uden at komme sort ud på det hvide af en dør. For hvis jeg kom sort bær ud på, så kunne jeg også være bumsikker på, så vankede der en øretæv. Så det gjorde man ikke mere end én gang. Jeg kan pusse vinduer, som ingen kan punste. Men alt det gjorde man det første halve år, og så var det forbi. Hvis man kunne gøre det de første 3 måneder tilfredsstillende, og man kunne i hvert fald tale ordentligt og til kunder og så videre, så var man sikker på, at så blev man hængende i den læreplads. Og jeg blev materialist efter 4 år, og da jeg havde udlært, lige efter jeg havde udlært, der blev forretningen nedlagt. Forretningen lå derovre, hvor diskontobanken nu i dag ligger, der hvor Danvirke ligger. Og den blev nedlagt, og jeg flyttede over på den anden side af torvet, og var med at åbne Mortensens materialhandel. Mortensen var farvehandler, han var ikke materialist, og jeg kom derover og begyndte som materialist derover. Men mens jeg gik derover i den forretning, så havde jeg jo begyndt at, ja, sådan går de fleste unge, man havde begyndt at gå lidt til bal, og man havde begyndt at kigge efter pigerne, og jeg var der så heldig, det må jeg sige, det sidenhen har det været helt, at komme en aften ud på strandpavillonen, og der sad en lille pige derude, som jeg sad og blev umordelig varm på. I første omgang var hun ikke lige så varm på mig, det var sgu uheldigt, men... Og jeg lå gnider og knæveren på, og jeg fortalte døre op og døre og stolper ned, og... Ja, jeg fik da i hvert fald 1 dans, og jeg fik 2, og jeg fik også 3, men... Den sidste kunne jeg ikke få, og jeg kunne heller ikke få lov at følge hende hjem.
Det var noget af en nederlag, for det var jeg ikke vant til. Heroppe på Hotel Påsbjerg, når jeg kom til bal, så kunne jeg da altid sådan få lov at få de danser, jeg ville have der i hvert fald. Men det kunne jeg altså ikke her, og det satte en vis ægge i mig. Og så begyndte jeg at investere i chokolade. Den pige, hun var nemlig i en chokoladeforretning ude i Køge. Der var en chokoladeforretning der, hvor Køge Bank ligger. Og der gik den pige ind, og så gik jeg over i min frokosttid og købte nøjagtigt det samme, som jeg havde gratis over i materialhandlen. Og det lå jo ellers ikke rigtigt for min tone. Jeg, som altid har set mig på femørerne, og altid set mig på pengene, at jeg pludselig gik over og købte noget, som jeg havde gratis. Jeg har samtidig fortalt det til nogle af mine familier, de har rystet på hovedet og sagt, det kunne de ikke forstå. Men jeg kan sige til forsamlingen her, aldrig har jeg investeret så gode penge som dem. Aldrig nogensinde. Aldrig har jeg investeret penge på så god en måde, som jeg investerede dem. For lidt efter lidt, så fik jeg alligevel snakke hende efter munden, eller fået snakke hende til mig, ikke? Og lidt efter lidt, så fik jeg dreje, som jeg ville have det. Og det var så hende, jeg blev gift med den 20. februar 1936. Jeg blev på ret tidligt tidspunkt klar over, at jeg kunne ikke leve af en handelskommisløn. Jeg kunne ikke leve for 100 kroner om måneden og forsørge en familie og gå med en hvid kittel. Det kunne ikke gå. Og den dag, at jeg blev gift, så tog jeg job på Junkers Savværk. Det var ikke noget, der rigtig lå for min gehør, men jeg havde nu påtaget mig, at den kone, jeg havde, vi havde brugt de penge, mig og min kone havde sparet sammen, dem havde vi brugt til møbler, vi købte vores møbler, og vi flyttede ud i Nørregade 75, det er ude på, oven på den bagerforretning, der ligger ude i Nørregade, og jeg gav 25 kroner om måneden i husleje. Men vi havde betalt vores møbler og det hele, og vi var der enige om, at det kunne vi sagtens klare. Min kone, hun beholdt sit arbejde som chokoladepigen, og jeg gik på Junkers Havværk. Men det der nede på Junkers Havværk, det lå så skidt for min tunge. Det lå så skidt det her med at møde til en fløjt, der piv. Og gå til en fløjt, der piv. Og have en dengang i 30'erne, der havde man nemlig en at stå over sig hele tiden. Og gud noget at trøste, hvis man rette ryggen, så var der rannerken i brummen, og gjorde man vrøvl, så stod der 100 andre udenfor, som var klar til at gå ind og tage ens plads. Det var forholdene, og det var vilkårene dengang. Jeg nåede den 4. juli 1936, så kunne jeg ikke mere. Og så gik jeg hen og sagde til den lille, som vi kaldte ham, til formanden, jeg kommer ikke mere. Nu skal holder vi sommerferie, og efter sommerferien, så kommer jeg altså ikke mere. Nøj, det måtte der selv om, sagde han. Det var han, der ravnende ligeglad med. Og jeg holdt op. Og det er den eneste gang, jeg har set min svigerfar. Han var ikke rigtig glad. Han kom hen til mig, så sagde han, jeg hører, at du har holdt op med dit arbejde. Ja, svigerfar, det har jeg. Jamen du, er der noget i vejen, sagde han så? Nej, men jeg kan ikke holde det ud. Kan du ikke holde det ud, sagde han? Nej, det kan jeg ikke, sagde han. Og møde til den fløjt. Dagen er alt for lang, sagde han. For mig er den sådan jo, som den er 3 uger hver dag, jeg går derned, sagde han. Ja, det var selvfølgelig ikke godt, men man satte jo ikke sådan, når man nu var blevet gift, og man skulle forsøge at kone, ikke? Så satte man jo ikke sit gode arbejde væk, før man havde det andet. Nej, men jeg skal nok forsøge hende, sagde han. Ja, det tror jeg også på, du gør, men det må du forresten ikke selv om, sagde han så. Og jeg holdt op nede hos Junkers Havværk, og jeg havde 54 kroner og 10 øre i lommen. Ja, noget skulle der til. Og det var den 4. juli. Jeg havde jo herhjemmefra fået sådan en vis færd for det her, der hedder rips og handel og så videre. Men hvad kunne man stille op med 54 kroner og 10 øre? Det var ikke mig. Det er den eneste gang, forresten, jeg kom hjem. For når jeg kom hjem der om fredagen, så lagde jeg alle pengene på bordet. Og så sagde jeg til lillemor, nu kan du lægge til side til huslejer, nu kan du lægge til side til fagforeningen, og så kan du give mig 10 øre til avisen. Det kostede nemlig ikke 10 øre, mere end 10 øre Folkebladet dengang. Og så kan der blive en biografbillet. Det var ikke altid, der kunne.
Men så var det jo samtidig svigermor, hun havde lavet gule ærter eller lang mad, som vi kaldte, og så fik vi sådan set, hvad der, så kunne vi lige komme i biografen. Men den dag, jeg kom hjem, så fik hun ikke de 54 kroner og 10 øre. Jeg tror nok, den dag, det kunne hun ikke rigtig forstå, men sidenhen har hun altså forstået det. Fordi dem skulle jeg prøve på at handle med. Jeg træffede en anden kammerat, som havde en gammel forårdager lastbil. Sådan en, som vi skulle løbe i gang fire gange, inden vi nåede København, og var punkteret på tre gange, inden vi nåede at komme derind. Vi skulle holde på dækkene, for ikke de sprang af. Og vi kørte ud på landet, og så købte vi rips. Han havde 35 kroner, jeg havde 54 kroner, og det gav 89 kroner, og vi købte rips for de her 89 kroner. Jeg ved ikke, hvad vi gav for dem, men det var vel sådan noget som 20-30 øre kilo, eller sådan noget, det ved jeg ikke. Men vi fik der nogle kilo, og vi kørte til København med dem. Vi startede kl. 11 den aften, jeg kan tydeligt huske det. Vi punkterede kun én gang, inden vi nåede ind på Grøntorvet. Og vi fik solgt de her rips. Og da vi kom hjem og delte kassen op, så var der 320 kroner, så vi var jo mægtige i gang. Og det udviklede sig mere og mere, det her. Og da sæsonen var ved at være forbi, så fik jeg købt en Chevrolet lastvogn. Og den havde jeg regnet ud med, den kunne jeg jo køre om lidt vognmandskørsel med, når vi var færdige med at handle med frugt. Da jeg var færdig med at handle med frugt, så havde jeg 3.000 kroner i lommen. Det var mange penge dengang. Og jeg kørte hele vinteren og kørte snitgavn ind til Junkers Savværk. Og det skulle jeg så tit tænke på, det skulle man byde en chauffør i dag. Når de nede på fabrikken kommer og piver over, at de skal rulle slanger ud der og der, så sagde jeg, I skulle prøve at køre ud i Skummerød eller derude omkring, og så læse lidt snitgavn på sådan 5-6 rummeter, og hver stykke, det vejer sådan en 150 kilo eller 100 kilo. Så kan det godt være, når I så har kørt 25 rummeter på en dag, så er I noget at pive over. Jamen, det vil vi slet ikke, sagde jeg. Det er der heller ingen, der ved, det er. Jeg gjorde det hele vinteren. Og næste år, så startede jeg igen med at køre frugt. Og en dag, jeg kommer hjem, en formiddag, jeg kommer hjem til middag, så siger min kone meget frimodigt. Jeg kunne se på hende længe, inden jeg næsten kom op ad trappen, hvor hun stod udenfor. Jeg vidste, når hun stod uden for døren, så var der et eller andet. Og så kommer hun, så siger hun, jeg har været ude at se på en villa, sagde hun så, eller et hus, sagde hun så. Har du det, sagde jeg så? Nå, hvem skal bo i det? Det skal vi, sagde hun så. Nå, hvem har du set det på? Ja, hun har altså været ude sammen med Peter Nielsen. Nu er der nok en hel del af jer, der her kender Peter Nielsen, ejendomshandleren, herhen fra byen. Og han kendte jo min far og min bedstefar og hele min familie godt. Så siger han, så har du vel også sagt til Peter Nielsen, hvor mange penge vi har til det? Ja. Du sagde jo selv, at du havde 1000 kroner, som du ikke skulle bruge til varepenge i aftes. Ja, det sagde jeg. Men de står jo oppe i sparekassen, og dem skulle vi jo ikke gerne røre, for jeg kan jo gå hen og blive syg, sagde jeg så. Nej, det er... Men vi har købt huset sammen. Det er den første og eneste gang forresten, min kone hun har handlet på egen hånd. Og det skal hun nu ikke have nogen skyld for, eller utak for. For vi havde huset i 10 år, vi gav 16.000 for det, og vi solgte det for 78. Så det skal hun ikke have noget utak for. Jeg kørte næste aften... kørte vi alle tre sammen med Peter Nielsen, min kone og mig og Peter Nielsen ud, og så kørte vi ud på Bæksvej, og vi så på huset. Bæksvej nummer 13. Ja, siger jeg så. Hvem ejer huset? Ja, det gør Peter Jensen Mølbæksgården. Nå, sagde jeg. Nu vidste jeg godt, at Peter Jensen Mølbæksgården, det var en mand, han havde i orden i sine ting, og det var en økonomisk godt velfunderet mand. Så siger jeg, for jeg der fremstår med, hvor meget skal der udbetales? Du har også noget udbetalelse af Peter Nielsen. Den eneste, der skal have penge her, det er sagføren. Du skal udbetale papirspengene, og så skal du betale sådan og sådan hver år. Og så, når du har betalt i 5-6 år, så er huset dit, for nu belåner vi det sådan og sådan. Nå. Og så skal vi prøve over i andelsbanken, om du ikke kan få en anden prioritet. Nå. Det gik også, og jeg fik en anden prioritet. Og der var gået 4 år, så skyldte jeg ikke uden anden de faste prioriteter i, så havde jeg betalt det hele ud. Ja, det tænkte jeg nok, sagde Peter Nielsen. Det kan godt gå. Den mand, han støttede mig til en hel del. Han vidste en hel del om ejendom. Han vidste en hel del om obligationer, aktier og forskellige ting. Han vidste i grunden meget inden for bankverdenen også. Det var jo sådan,
at kom man i banken og skulle låne beløb eller et andet, så skulle man bare tage Peter Nielsen med. For hvis han sagde til bankdirektøren, jeg har det, og han skal låne det, så kunne man næsten være sikker på, at det gik igennem. Ikke fordi manden selv havde mange penge, ikke mange penge. Det har sidenhen erfaret. Men samtlige bankdirektører i Køge dengang havde en forfærdelig tiltro til ham. Jeg kom sidenhen i en meget vemmelig knive med ham. Det kan man sige, det var uforskyldt fra min side. Man kan sige, at Peter Nielsen han gjorde det i bedste mening. Men det skal jeg vende tilbage til lidt senere. Vi har kørt frugtbær, og det er de 2-3 år. Og da vi nåede hen omkring 39, så ved jeg alle, så lette det alt sammen. Det var ligesom arbejdsløsheden var blæst væk, og der så helt aldrig boller på suppen. Det så jo ligesom det hele. Det blomstrede op. Og det gjorde det virkelig også i 39. Men så skete der det, at da vi kom hen i 40, så udbrød krigen. Og da krigen brød ud, så var der jo alle mange mennesker, de troede jo dengang, at den var 3 måneder, så er hele det der bag forbi. Så holder det op alt sammen. Men sådan gik det jo desværre ikke. Jeg kan huske, jeg havde begyndt at handle noget med brænde. Jeg købte Maglebjergskoven hernede. Og jeg købte nogle pil her rundt omkring hos bønderne og solgte som tændste til tændstiksfabrikkerne. Ja, jeg lavede sådan det hele taget, hvor der var noget og hul, som man siger. Altså, hvor der var noget, der tjente penge, ikke? Så var jeg med. Og da jeg kørte der, da vi lavede hugge Maglebjergskoven ned dernede, så brød krigen ud, og så pludselig så kan Lars Larsen, den lille Lars Larsen, det er der nok en hel del af jer, der kender, nede fra Viskølle. Så siger han, du Gudmund, var det ikke noget at lave tør? Så han, tør, sagde han. Hvad er det for noget? Ja, det lavede vi den sidste krig, ikke? Vi kørte med sådan nogle gær, og Henrik Pedersen Maglebjergården, han har et hul hernede. Der er tør i, sagde han. Nå, sagde jeg så. Og han talte sådan for sig, og så tænkte jeg, der er sgu nok noget om det der med at lave tør. Folk skal jo have noget at brænde. Og jeg gik ud i banken, og så siger jeg til bankdirektøren, sammen med Peter Nielsen, kan jeg få sådan en kassekredit, for jeg skal til at skære tør. Ja, sagde Peter Nielsen, han har jo solgt nogen til mejeriet og til slagteriet, og han har solgt nogen her. Han nævnte sådan en hel del af de her andelsforetagende. Nå ja, de blev da så enige om, at jeg kunne godt få en kassekredit på en 7-8.000 kroner. Og jeg havde selv sparet 6-7.000 sammen, 50.000 kroner, og jeg købte eltværk. Det var sådan en maskine, der stod og elte tørrene, og vi fik købt nogle gummivogne, og vi startede. Vi kørte ikke ret længe med det her eltværk, det kan jeg tydeligt huske, så brød det sammen. Og det var nemlig en redsåmaskinen oppe i Høm, der havde lavet den, og der er forskel på at lave redsåmaskiner og så lave tørreværker. Så vi kørte ikke mange dage før, hele butikken det lå nede på gulvet. Til alt held så havde jeg min svigerfar, han var noget af en tusindkunstner inde på smedenes område, han fik jo snart set, hvad det skulle dreje sig om, og han fik lavet dette her eltværk, så det kunne køre. Og vi lavede en bunketør. Jeg kan tydeligt huske, at der kom en hel del, der kom 6-7 kale nede fra Gunnerup. Det var jyder. De var blevet uvenner med løbentiner dernede. Og så kommer de op til mig, og så siger de, mangler du ikke et par mand? Jo, sagde jeg så. Det gør jeg for så vidt, sagde jeg så. For jeg kunne godt tænke mig, at vi fik et hold, der kunne køre om natten. Den er klar, vi er 6 mand her, sagde han så. Vi kan godt starte. Og de kom. Så kom de. De andre stod med de her skovl. Men de kom med sådan nogle store greve, og de begyndte at løse op i den her elevator. Det gik jo voldsomt, og vi fik lavet en bunketør. Der var bare det, at der var jo kommet en del kul og koks ud til disse vigtige industrier som mejerier og slagterierne. Og de fik jo kul ud. Så var de jo ikke interesseret i tørv. Og de ville jo ikke interessere, de sagde nok, ja, men vi køber dem og så videre. Men alt sammen, det var henholdende snak, og jeg manglede jo penge. Jeg havde brugt min egen penge, jeg havde brugt bankens, og jeg så det hele til sidst styrt ned omkring ørerne på mig. Jeg fik da i hvert fald stavlet alle tørrene fra lægpladsen. Dem fik jeg stavlet op, og en del af jer kan nok huske, de stod langs med Viskøllevejen dernede. Der stod de i lange rækker. Og folk havde begyndt at grine af mig.
sagde jeg, han laver tør, der er sgu ingen tør derinde. De tør, de er bedst, sagde de så, til at få lavet mursten af, for når de er brændt, så ligger der sgu stenen inde i. Og de havde fået sådan en... ...en, ikke? Og det løber jo foran sådan en historie, og ingen ville have, at de tør. Vi fik stavlet dem op, så bliver det der i 41, hvis nogen kan huske det, en ret streng vinter. Og pludselig, så kunne gummifabrikken og mange andre fabrikker ikke få brændsel nok. En dag jeg kommer hjem, jeg har været ude at køre, så siger min kone til mig, du skal ringe Virum op ude på gummifabrikken. Nå, jeg tænkte, hvad vil han? Jeg ringer ud op til Virum, og så siger han, jeg har hørt derude ved Vestkølle, der står nogle tørv. Vi har aldrig haft tørv her på gummifabrikken. Men vi skal have udvidet vores produktion, og vi har ikke kul nok. Tror du, de kan brænde, sagde han så. Ja. Og så kom min overtagelsesevne med at gøre en myg til en elefant og omvendt, og jeg snakkede. Og resultatet blev til slut, han siger, jamen så kører I læs ud til os. Ja, det var i orden. Og vi kørte det derud, og jeg regnede med, ja, det kunne jeg høre aldrig fra ham mere. Men der gik ikke mere end nogle ganske få dage, så ringer han. Og så siger han, hvad koster forresten de tørv? Og jeg havde talt med bankdirektøren om det forskellige, sådan og sådan, så sagde han, ja, bare du kan redde pengene, så skal du være tilfreds. Og jeg siger til ham, ja, de koster sådan og sådan, og så koster det sådan og sådan at køre dem ud. Nå, jamen det var da udmærket. De har lavet en helvedes ballade nede på fyrpladsen, sagde han så. Men vi kører, sagde han. Kan vi få nogle flere? Jeg tænkte, manden er da trods, hvad fanden vil han så? Ja, sagde han så. Det kan I da godt. Men ja, sagde han så, den pris, jeg har fået her, sagde jeg, jeg gav dig her, det kan jeg altså ikke levere til, for det er jo sådan og sådan og så videre. Men det er lige mig, du skal få de 25 tons til samme pris. Nå, det var i orden. Vi kørte de 25 tons derud, og der gik lige 10 dage, så ringer vi om igen. Så siger han, ja, du sagde jo sidste gang, at jeg kunne ikke købe tørne til den pris, hvad skal jeg så give for dem? Og jeg lagde jo sådan på, så det blev lidt forretning. Mig. Så sagde han, så vil jeg også have 200 tons. Jamen, det var i orden. Og lykkelig var jeg jo. Der kom jo penge hjem. Jeg havde ikke en krone. Jeg havde sådan, jeg måtte begynde at snakke min kone efter munden, eller snakke i søvn også i stedet for penge til mad. Så måtte hun jo have en gang lektie, ikke? Men jeg blev af med 200 tons. Og jeg fik givet stolt op med denne cirke i banken og sagde sådan noget. Nu skal du passe på, sagde bankdirektør Roman. Nu skal du lægge lidt mere på, sagde han så. For nu bliver der nok handel i. Jamen, det har jeg gjort, sagde han. Nå, jamen, det var da meget godt, sagde han. Og der gik ikke mere end 14 dage, så ringe de ud fra gummifabrikken igen. Så sagde han, ja, sagde han så, vi kører, men det er ikke godt. Men hvad skal vi gøre? Jeg skal holde fabrikken i gang. Ja, sagde jeg så, men nu har vi også kørt på slagteriet, og vi kører til ditten, og vi kører til datten, og så videre, og der er vældig havs i, og nu får jeg sådan og sådan en pris for tørvene. Nå, gør det, sagde han så. Det var selvfølgelig en sort løgn. Men så siger han, så vil jeg gerne have 500 tons, sagde han så. Ja, sagde jeg så. Ja, men det skal du nok få. Så vil jeg give dig et godt råd, sagde han så. Jeg synes, du skal se at komme ud og køre selv ud med nogle af tørvene. Og så tager jeg lige og giver fyrebøderne lidt øl dernede, sagde han så. Fordi det er dem, der skal brænde dem, sagde han så. Og det var jeg jo godt klar over. Og jeg kørte jo så ud på gummifabrikken. Og det er... Jeg kunne se langt væk, fordi fyrebøderne, de var klar til at skyde mig. Det var noget forfærdeligt nu, så sagde han så. Ja, vi kan brænde mig, sagde han så. Men brænde viskelig jord, det er sgu ikke til, sagde han. Vi fik et par øl, og vi snakkede om det, og så videre, og så videre, og så gik det. Og der gik et stykke tid, der stod stadigvæk 1500 tons dernede. Og der gik jo et stykke tid, så ringer vi om igen, så siger han, ja, det lader jo altså ikke til, at vi får forøget vores brændselstildeling, så vi må have nogle flere. Ja, siger så, jeg har ganske vist 1500 tons til, men flådestationen derinde har budt mig sådan og sådan for dem. Jamen, du kan ikke sælge til flådestationen, så længe jeg køber, sagde han så. Der er ingen grund til at køre til København med dem. Nej, det kunne jeg godt se, men så kunne han jo lige så godt give de 72 kroner tonsen. Jamen, så tager jeg også dem alle 1500. Så siger jeg, må jeg komme ud og få en check på dem i dag, sagde han så. Ja, det må du godt, sagde han så. De har jo penge nok derude dengang. Nu ved jeg ikke, om det er lige så godt. Og jeg gik ud og fik en check.
og gik op til kromand og sagde, væsko, hvad skylder jeg så, hvad er mit? Og så startede jeg. Og så havde jeg godt fat på det. Og jeg behøver ikke at slæve lige så meget med vognmandsforretningen om vinteren, men forberede den nye brændsels- og den nye tørvesæson. Og vi begyndte at skære tørre ud på Tranmosen, kan nogen huske. Jeg købte en lille gård nede i Kongste, nede ved Rønne. Og vi skar tør, og vi lavede formbrændelsesfabrik, og det hele rullede. Vi begyndte. En dag så kommer jeg op i Gammelbøskoven, og hvem møder jeg? Det er op min gode ven, borgmester Albrechtsen. Så siger han, hvad er du heroppe efter, Sands? Jo, vi skal til at lave nogle kvast til at følge og Valø Mejeri. Vi laver sådan nogle kvastbunder, som der kom derned. Nå. Så siger jeg, hvad, jeg har aldrig troet, du sådan gik tur herude i skoven. Det var nemlig en vinter der. Nej, det gør jeg faktisk heller ikke, men jeg kunne se på ham, han var skrubtosset. Hvad er du gal over, sagde han. Jo, sagde han så. Jeg har haft nogen herude for at lave stødbrænde, og de har hævet så mange penge ind hos statsingeniør. Jeg kan fandme ikke finde nogen at brænde, sagde han så. Så sagde jeg, det er sgu også lidt sindigt at sætte folk herud, og så slå stødbrænden op, og så ikke gå ud og... Ja, men så endelig, når jeg har fundet det, sagde han, så jeg skubber lidt til, så falder det sammen, og så er der fandme ikke mere, jeg kan have i lommen, sagde han så. Han var skrubtosset. Så siger jeg, jamen, hvorfor har I ikke noget kontrol med det? Der er ingen, der har forstand på det. Så siger jeg, hvorfor skal I så? Ja, sagde han så, vi har jo en stor arbejdsløshed derinde, og vi får 40-20% udbetalt af staten i tilskud til arbejdslønningerne. Og så laver vi der noget brænde, men det kan jo ikke hjælpe nogen med sådan nogle gæstfor, sagde han så. Det var rådende stød, de havde samlet sammen. Så har de lavet sådan en skal lige udenover. Så siger jeg, det kan jeg da godt organisere for jer, men hvad kan jeg få for jer? Du kan få de 40-20%, sagde han så, i tilskud. Jamen, det var mægtigt. Jeg fik organiseret således, at jeg havde en lille lastvogn, og vi lavede sådan en procenting over, og vi satte folk ind i den her. Jeg fik organiseret sammen med skovfogen. Ingen kendte jo til at slå stød op. Det kendte vi jo ikke ret meget, nogen af os dengang. Men skovfogerne, de havde jo sådan lidt mere tag på, og vi fik interesseret folkene for det. Og så viste det sig med sandlige, at de mennesker, som aldrig rigtig kunne sådan håndtere i værktøj, de kunne nemlig slå stød op, og de lavede deres enrum eller bøgestød ved evig eneste dag, og de var færdige, når klokken var 3, og de skulle køres hjem klokken 15:30, og de fik 36 kroner for den, og jeg fik 12 kroner i tilgift, og så fik jeg lov at sælge brænder, det tjente jeg 10 kroner på, det var 24 kroner, og folk stod og ville gerne give mig både sukker og kaffe og hvad der til at pille, bare de kunne få en rum i der stødbrænde. Selv dommeren i Køge, som en dag kom i retten med angående nogle tørv, jeg er voldgiftsmand, han kom hen til mig, så siger han, Jørgensen, hvad kan man brænde i stedet for tørv, sagde han så. For nu har jeg tørvsager her, sagde han så. Og folk, de kan næsten ikke undgå at blive dømt. Og nu har jeg fået løvsod i min skorsten, sagde han så. Og vi har lige haft en mand her, der har smidt noget zink ind i skorstenen for at brænde dette her løvsod af. Og ham har jeg dømt. Og så siger min havemand i dag, om han ikke kan få noget zink til at brænde skorstenen af. Ja. Det kan jeg da ikke, sagde han så, når jeg lige har dømt en mand her, sagde han. For vi må ikke brænde metal af, det siger lov, det og det og det. Om jeg ikke kunne komme ned og se på den, men jeg, og så for give ham i råd til at bruge noget andet, så sagde jeg, at han kunne bruge stødbrænd. Jamen, det var han evig med på. Men jeg har kommet ned og så hans skorsten inde i juleskade. Jeg har aldrig set en skorsten sådan løve med løvesod, som den gjorde. Nå, jeg talte lidt med Jensen nede i Vestergade med maskinsmanderen, og så siger jeg, har du ikke noget zink, vi kan få brændt den skorsten af? Jamen, det er ulovligt. Jamen, hvad skal dommeren gøre? Jamen, det må du om, sagde. Jeg fik noget zink, og jeg kørte ud, og så tog jeg nogle koks hjemme i min egen kælder. Jeg brændte sgu ikke tør, for jeg byttede der min koks af min væg, og fik nogle koksmærker, og så videre. Og jeg tog nogle koks, og så kørte jeg ud, og så brændte jeg den skorsten ud. Og dagen efter, så blev jeg ringet op af dommeren, så siger han, det var delen med godt, Jørgen. Det var fint, den er i orden, min skorsten. Nu vil vi ikke have nogen tør mere, vi vil sørge for, at der kommer stødbrænden ud. Ja, det skulle jeg da nok sørge for, sagde han. Hvad gjorde du ved den, sagde han så. Ja, hvad gjorde jeg ved den, sagde jeg. Jeg smidte lidt vand ind, og så kom jeg nogle koks i, og så gik det af. Ja, jeg er ligeglad, hvad du gjorde, bare det er i orden, sagde han. Nå, sådan kunne jeg blive ved i en uendelighed med alle disse ting. I midlertid, så nåede vi derhen, hvor krigen blev forbi. Jeg havde ligesom mange andre unge mennesker, gået ind i frihedsbevægelsen, og det første tid efter krigen der fik man jo ikke meget tid til at være i
hjemme hos sin kone eller sin dreng. Men efter der ved var lege krig der i 14 dage og 3 uger, så var det nok for mig, og så holdt jeg op med det. Og så begyndte vi at arbejde videre. Vi skulle stadigvæk skære nogle tør, og vi skulle stadigvæk lave noget formbrændsel. Vi skulle stadigvæk lave noget stødbrænd. Vi skulle stadigvæk handle på Københavns Grøntorv. Og vi skulle også købe frugt op til fabrikkerne derinde. Jeg kunne et ret tidligt tidspunkt, så kørte jeg kirsebær, rips og solbær og alt muligt hernede fra Stævn, så kørte der ind. Og når vi havde solgt det, eller der var en overskudsproduktion derinde, så købte vi op igen og kørte ud på fabrikkerne og solgte det. Jeg fik set, hvorledes at disse konservesfabrikker tjente millioner kroner på, at når vi den ene dag kom med LS Rips, så næste dag så kunne vi købe det hjem i flasker, ligesom I har fået en flaske her. Det var bare det, at når jeg fik en kroner 70-80 øre, det var maksimalprisen på Rips. Det vil sige, det solgte vi jo ikke til for maksimalprisen. Det var jo bundprisen, vi skulle helst have i hvert fald en halv gang kilo mere med hjem jo. Og så kunne vi se, hvis vi ville have lidt med hjem sådan til at fornøje aften med derhjemme. Så kunne vi købe sådan en flaske, og den kostede en 15-16 kroner. Og så kunne jeg se, det var jo en strålende forretning fra en kroner 70 øre at få en 15-16 kroner for at komme lidt vand og lidt sukker i det. Så jeg fik allerede på det tidspunkt en idé om, at nu skulle jeg da nok til at tænke mig på, at nogle af de her mange penge, jeg gik og tjente, at jeg måtte hellere se at begynde at købe nogle maskiner op. For det var det der med, at vi tjente jo en bunke penge under krigen. Vi vidste bare ikke rigtig, hvad vi skulle bruge dem til. Og der var én ting. Vi glemte jo også at betale skat. Jeg købte maskiner op. Jeg købte gamle biler op. Jeg havde hjemme i min svigerfars værste, og alle steder hjemme hos min far, så havde jeg en gammel Ford eller Chevrolet at stå, som jeg havde solgt gummiet til tørrevognen. Jeg havde købt maskiner til konservesfabrikken dernede. Og det hele det tegnede i grunden så lyst. Jeg havde godt med penge på banken. Jeg havde ved ejendom i Køge, der hvor Peter Nielsen boede, den havde jeg imidlertid købt af Peter Jensen dernede på Magl, gården hernede. Mølbæksgården. Og det var ikke let at købe en ejendom for at sige til 50.000 for at tage et tal, når man ikke opgav mere end 20 i indkomst. Det var sørme en kunst. Men den fandt Peter Nielsen jo hurtigt ud af. Han sagde, jamen nu skal jeg sige dig en hose. Vi går over og låner de 50.000 over i andelsbanken. Og så sætter vi pengene ind på din kones bog, på din kones pigenavn ude i Kildebrønden. Eller en anden, og vi satte dem ind på min kone, og vi satte dem ind på forskellige navne. Og det gik jo, det var sgu, jeg tænkte, det er fandens, det kalder ham. Det gik jo alt sammen strygende. Men nakker vi, den 5. juli blev det bekendtgjort, at nu skulle alt gøres op, og der skulle være pengeombytning. Og alt skulle ordnes. Og det hele det bræst som et korthus. Når jeg var blevet kaldt op til ligningskommissionen op i Køge, så lagde de 500 kroner på mit privat hen, som jeg er privatforbrug, og jeg var sgu mægtig godt tilfreds, når jeg gik ned ad døren. Og jeg gik i et par dage. Jeg var fortvivlet. Min kone passede uhyre meget på mig. Hun ved ikke fra min side de dage, for hun var klar over, at jeg kunne finde på, hvad det skulle være. Jeg havde gået med tanker om at gå en tur til havnen. Jeg gik med alle tanker, for tænk sig, man havde knoklet, man havde slidt. Man havde alle andre mennesker gik i biografen, så gik vi på arbejde. Og vi havde samlet en lille formue, og pludselig så var den væk. Jeg havde stole på Peter Jensen, eller Peter Nielsen, at det han sagde, det var rigtigt. Det var også rigtigt, bare til det der. Han havde ikke forudset pengeombytningen. Det var en snedig affære. Det var en rigtig affære. Det var forkert af mig. Og jeg kan sige, at fra siden dengang, så har jeg sgu været forsigtig med skatvæsenet. Der fik jeg en skræk i livet, som jeg nær aldrig havde forvundet. Jeg gik, og så siger min kone til mig en dag, jeg synes, du skulle gå op og tale med Niels Albertsen. Du kender ham jo personligt godt. Ja, jeg gik op og talte med borgmesteren og forklarede ham,
som det var. Ja, sagde han, jeg tænkte far nemme godt. For jeg kunne se, hver gang vi lærte at give dig 500, så gik du jo mordeligt tilfreds ned. Og jeg tænkte, han skal sgu nok have 5.000, sagde han så. Men nu er der jo ikke andet at gøre, sagde han så. Nu må vi have en revisor på det her, sagde han så. Og så er det jo sådan, at dem, der melder sig frivilligt her, de får jo ingen bøde. Nej. Vi fik fat i en revisor. Vi fik stillet det hele op. Og borgmesteren, han tog affære, og vi kom ind i skatterådet og nævnte ind i Hamrigsgade. Og vi fik et møde derinde. Så var det jo der lige efter krigen, så havde folk alt, hvad der hed med frihedskæmperhistorie og alt det der. De var helt forskruet på alt det der, ikke? Og bare det var en mand, der havde været i frihedsbevægelsen og havde gjort et stykke arbejde der, han kunne næsten slippe helt skinnet fra alting. Jeg kom derind, og så det første, der blev spurgt, så blev der spurgt, hvordan har han været over for tyskerne? Ja, han har sgu været på den rigtige side her, sagde borgmesteren. Havde så I skudt fået mig med herind? Det skal jeg love jer for. Nå, han havde jo sådan et frisprog. Det er jo lige mig. Jeg har mange gange været med ham i ministeriet og andre steder. Det er jo et sjovt menneske for. Han havde sin egen bramfri måde, lidemagtone, og kom med på, og så slog han alle de her akademikere fuldstændig ud. Nå, den her mand, han sagde, nå ja, det var jo i orden. Men pludselig så siger han, hvad synes de med borgmester? Hvad jeg synes, sagde han så. Ja, sagde han så. Man slagter jo ikke en guldhøne, der lægger, eller en høne, der lægger guldæg, sagde han så. Det gør vi da i hvert fald ikke ned i køj, sagde han så. Det kan godt være, I gør det herinde, men vi gør det ikke. Jamen, hvad har de så tænkt dem, borgmester? Jeg har tænkt, at alle de der sjove julelej, han har lavet med alle hans sparekassebøger og alt det der, det skal vi have, sagde han. Og så kan han beholde alle sine tørv, og han kan beholde alle sine gamle biler. Og han kan beholde sine gamle maskiner til den konservesfabrik dernede. Det er vi ligeglade med, sagde han. Ja, borgmester, hvis de ser sådan på det, så tror jeg, jeg vil foreslå udvalget. Ja, det indstiller vi. Der gik 3 dage, så ringede borgmester. Nu kan du komme herop, og så kan du tage alle dine dokumenter med, alle dine sparekassebøger, og hvad du nu altså du har, sagde han så. Og så kan du aflevere det til mig. Og så kan du ellers se at få solgt alle dine tørre ude på mosen. Der stod jo masser af tørre ude, og der stod meget andet. Og så skete der jo det, som borgmesteren nok ikke, hvad han selv siden har sagt til mig, det kunne jeg ikke overse. Alle de her biler, jeg havde, alle de her Forder og Chevroletter, de blev pludselig til penge. Krigen holdt op, der kom gummi, der kom benzin, der kom ingen vogn. Jeg havde en tankstation, eller en god ven derude, Jensen derude i tankstationen, han begyndte at male alle de her vogne op. Svigerfar, han lavede noget på dem her og der. Og de vogne, jeg havde givet der en 500-600 kroner for, de kostede både 10 og 12 og 14.000. Og de var skatfri, og de gik direkte over på formuen. Og når man havde sådan 60-70 stykker, så kan jeg nok forstå, så var jeg hurtigt i gang. Og det sagde borgmesteren, det havde jeg sagt sus med ikke forudset, sagde han så. Men hvad i ord er i ord? En mand er en mand, og det er i orden, sagde han. Og så var vi i gang. Så kørte vi. Og vi fik lavet, jeg havde købt mørtelværket hernede i Vestkølle. Og ja, det var fristen den eneste gang, jeg vil nok have været lidt letsindig at købe det der mørtelværket. Lars Larsen, den lille Lars Larsen, han var klogere end mig og talte bedre for sine ting end mig. For jeg købte mørtelværket, hvor der ingen grus var. Der var nemlig ingen grus. Der var ikke andet jord og ler. Og det gik jo ikke ret længe, så jeg jo hele det i ånden. Det gik ikke. Jeg solgte imidlertid mørtelværket til en anden mand, som siden han flyttede over til Sæder. Han opdagede det også bagefter, men jeg brugte det på samme måde som Lars Larsen. Og da han var rejst der 3 måneder efter, han havde købt det, så købte jeg det tilbage og lave konservesfabrik. Og så lavede jeg en mørtelværk over i Frugedal. Og så startede jeg dernede med konservesforstøj. Det var i 46, den 1. maj. Og der er det, som I har fået set her, så er det en 25 års jubilæum, vi havde 1. maj. Og jeg vil ikke hæfte mig så meget ved det, for det kan I læse en hel del om. Jeg kan bare sige, at det har været en interessant tid for mig. Det har været en interessant tid med den der konservesfabrik. Da krigen holdt op, under krigen, ja, der kunne man sagtens køre. Det var jo ingen kunst. Bare man kunne få fat i lidt sukker og så blande lidt vand og lidt marmelade eller lidt frugt sammen, ja. Så stod folk jo i lange køer ude for at få det, ikke? Og vi købte sukkerroer, eller frugersukkerroer op ude hos bønderne, vi fik lavet det over til råsukker, og vi blandede nogle rips og noget sammen i, og det gik jo strålende alt sammen. Det.
var jo lige så godt som at lave tør over stødbrand og bedre til. Og men i midlertid, så holdt det op, og så kom sukker jo ind. Og så skulle der jo ske noget andet. Og jeg blev jo klar over, at man måtte jo til nu at sælge nogle fødevarer ude omkring i verden, hvor der var så større brug efter dem. Og det var der jo nede i Tyskland. Det land, som havde lidt så meget under krigen, selvforskyldt selvfølgelig, men i hvert fald en hel del mennesker, som ikke havde skyld i det. Jeg tog afsted til Tyskland, jeg tog til Berlin, jeg skulle ned og bytte med østtyskerne, jeg skulle bytte æblepuld med hotelporcelæn. Det var der nogen, der havde fortalt mig, jeg kunne. Jeg vidste det ikke. Jeg nåede ikke længere end Hamburg, og så blev der sagt stop, nej. Du kan ikke komme ind over den zone der. Hvorfor kan jeg ikke det? Nej. Der er ingen, der kan komme ind i Østtyskland, for det er den russiske zone. Nå. Det var ikke så godt. Så traf jeg en tidligere kammerat, jeg kendte. Og så siger han, du skal gå op i den svenske militærmission, og så bliver du ikke klædt en militæruniform deroppe, og så kan du godt få lov at tage til Berlin. Og jeg gik op i den svenske ambassade, og der sad et par andre danskere. De skulle også have sådan en uniform, for de skulle også ned og bytte varer. Ja, vi kom ind. Og der var jo ingen, jeg var ikke lige så tyk, som jeg var nu, men jeg kunne alligevel ikke passe nogle af de bukser, de havde. Jeg kunne heller ikke passe jakken, men jeg kunne passe huen. Og så havde de så mange uniformer, for der havde været dagen i forvejen, havde der været en hel del at få. Men så var den ene, han kunne passe en jak. Og så havde de to jakker, og så blev der ud af det, der blev altså to jakker og en hue. Og så gik vi ned til den russiske grænse, og så viste vi vores pas og stemple fra den svenske ambassade, og så fik vi lov at tage afsted til Berlin. Vi gik med rygsæk derned af, det vejede 4 døgn at komme fra Hamburg til Berlin, for broerne var smadret, og banen var smadret på mange steder, og vi måtte gå flere kilometer for at komme på det næste tog. Men i midlertid kom vi til Berlin, og vi kom ned til under den Linden ved Brandenburg Tor, over for Hotel Meva. Der var oprejst nogle store barakker, og der sad nogle folk inde fra DDR, og de sad og skulle bytte varer, men de måtte ingen omstændigheder bytte varer med, uden de fik spisevarer tilbage eller madvarer. Og der var et par danskere derinde, og de havde medicinalvarer og hospitalsartikler osv. De blev smidt ud med det samme. Og jeg kom ind, og så siger de, hvad jeg kunne bytte med. Ja, jeg kunne bytte med æblepuld til marmelade. Det var i orden. Hvor meget kunne de få af det? Ja, siger jeg så, I kan da nok godt få 10 vogne. Men hvad kan jeg få igen, sagde jeg så. Ja, hvad vil de have, sagde jeg. Så havde jeg den ene af de kammerater, jeg havde med dernede, han var nede for at skulle købe porcelæn. Og så havde jeg aftalt med ham, hvis jeg nu kan købe selv æblepuld, vil du så købe porcelæn? Ja, det vil han godt. Og så siger jeg, jeg vil gerne have noget hotelporcelæn. Ja, hun ledte op i nogle lister. Jo, den er god, vi har 10 vagoner på hotelporcelæn. Hvor meget æblepuld kan vi få for det, sagde jeg så. I kan få en vognland på æblepuld, sagde jeg, når jeg får en vognland hotelporcelæn. Ja, det synes de jo ikke var godt at bytte sådan kilo for kilo. Ja, sagde jeg så, men det er sådan. Jeg kan sælge alt det til Tjekkoslovakiet og hvor jeg vil. Så begyndte jeg jo at gøre en ny til en elefant og slagte dem i søvne. Inden der var gået kvarter, så havde vi byttet 10 vognlandinger æblepuld og 10 vognlandinger hotelporcelæn. Vi skulle bytte i Warnemünde, og deres porcelæn kom til Warnemünde, så skulle der telegraferes over til Gedser, og så skulle jeg afsende min vogn til Warnemünde, og de skulle afsende med næste færge vognen over til Danmark. Vi var jo ikke sådan rigtig glade for at give slip på noget, for vi vidste jo ikke, hvorledes, hvordan det gik. Der var det pudsigt. Det var i grunden en strålende forretning, for der manglede jo hotelkopper herhjemme, de siger jernkopper. Og der manglede jo alle vejen noget. Og jeg fik de 10-9 vogne hjem. Så ringer jeg ind til speditøren i København. Så siger jeg, jeg har ikke fået nogen underkopper endnu, sagde jeg så. Hvor bliver de af? De må komme i den sidste, sagde han så. Nå, jeg tænkte, ja, det kan da også de underkopper, de fylder jo så meget. Så den 10. vogn kom, der var sgu ingen underkopper. Så måtte jeg jo afsted til Berlin. Når jeg kom ned til Berlin, så siger jeg så, jeg har ingen fået en, ja, sagde jeg så, de har købt 10 vognlande kopper,
Der er ikke noget med, at de har købt undertassen, altså. Det står der ingen sted. Det synes jeg var en selvfølge, når man køber et par propper, så er der sgu da en undertallering med. Jeg tænkte, den er helt gal, den her. Men jeg handlede med dem, og så gik de ind på at give mig to vognene og overkopper til. For som de sagde, fabrikken blev sprængt i luften den dag, de skulle begynde at lave underkopper. Og jeg tog hjem, og jeg tog ud på Københavns Porcelænsfabrik. Og så siger jeg til dem, kan I ikke lave nogle underkopper det der? Jo, det kan vi da så udmærket godt. Altså. Men hvad kan vi få for det? Ja, I kan få en vogn, der er nogle overkopper. Nej, de vil have to, sagde de så. Nej, det er i orden, så laver I 10 vogne af underkopper, så får I de to vogne. Og det kom jo ned fra tyskerne, altså. Det var jo en strålende forretning. Og så tog jeg til Berlin igen. Ja, jeg har en anden morsom ting også. En dag købte jeg 5 vognlandinger knallerter, og de skulle have 5 vognlandinger blomput. Og en vognlandinger knaller. Det er mange knallerter, men de var pæne. Der var sådan nogle lange nogle perke i pæne æsker med glansbillede udenpå. Og jeg solgte dem til en roséer inde i København, og han var mægtig stolt af dem. Jeg møder ham så en dag sidst i februar måned i København. Så siger jeg, hvordan gik det i grund med disse knaller der? Jo, tak, sagde han, det gik meget godt, men der var ingen knald i dem, sagde han. Det havde de jo lavet krig for dernede, så det var vigtigt. Nå ja, sådan kunne jeg godt stå her i timevis, men vi skal jo nu snart til at slutte af. Jeg tjente jo en hel del penge, og jeg tjente mange penge. Og så pludselig en dag, så kom smed Rikard op til mig, både heroppe ved landvejen dengang. Og så siger han, ved du hvad, du skal købe Bøgebjerggården herude. Skal jeg det, sagde han? Jamen, jeg har jo ikke så forfærdelig meget forstand på landbrug. Jeg har nok boet her på landet. Du skal købe den, for den er billig, sagde han så. Ja, jeg tog jo ud på Bøgebjerggården sammen med Rikard. Nej, sagde jeg så. Nej. Jeg vil nok købe, men der er ikke sådan noget som det her. Det så jo ikke godt ud derude. Men alligevel, prisen, som han, der blev visket mig i ørerne, den kunne jeg jo godt se, der var noget, og så købte jeg Bøgebjerggården. Og jeg fik rettet Bøgebjerggården op, og jeg fik regne der, og jeg købte Kastanjegården dernede, som lå nede i Hastrup, og den fik jeg også rettet op, og vi havde den i nogle år. Og så blev jeg sådan, det er jo det sjove med os danskere, jord, det vil vi have. Om ikke en stor plet, så vil vi i hvert fald have en lille plet jord. Der er jo ingen, der kan tænke sig, i hvert fald som almindelig dansker, og i hvert fald ikke have en have. Jeg blev fuldstændig bitter det her landbrug. Og jeg gik og spekulerede på, skulle du nu ikke have en lidt større gård end denne her? Og så begyndte jeg at se mig om efter en større gård. Og en dag jeg sidder nede i Leipzig på messen, så blev jeg ringet op herhjemmefra. Og så siger de, at det er en gave til Sack. Det er en glindemand og oldermand af færen, og den er til Sack. Jeg ringer hjem til sagfører landsretsforfører Thorsten Sørensen, og så siger, kan du ikke se, har du læst Berliner? Nej, det havde han ikke. Så siger jeg, få læst den, sagde jeg, for en gave til Sack. Og han henvendte sig så til en højstretssagfører inde i København, og så han ringer til mig dagen efter, så siger han, hvor hurtigt kan du komme hjem? Ja, jeg kan komme i løbet af en time eller to med flyver, og så... Jamen, så kom ind, sagde han så, for vi skal handle om Edelgave. Og jeg købte Edelgave, og jeg gav 1,4 millioner kroner for den. Den stod dengang til 1,2 millioner kroner i ejendomsskyld. I dag står den til omtrent 7 millioner kroner i ejendomsskyld. Og jeg købte den, som den var. Det var ikke moderniseret, og der var ikke moderne maskiner på den, som der skulle være. Jeg købte den med et delvis indbo, og der var en højesteretsagfører Felix Svang, jeg handlede med. Og jeg kan huske, der var en pudsig ting, som forresten mange af dem, der var med til at handle, ude på trappegangen, der stod et Bornholmerur. Og det har jeg forset mig på, det ville jeg have med i handen. Men det ville højesteretsagføren, han ville også have det Bornholmerur for sin egen mund. Og så sagde han, det går ikke med i handen, så skal jeg ikke have gården, sagde jeg, så pakker jeg mine papirer sammen. Men sagfører har jo allerede begyndt at regne ud, hvor meget han skal have i provisionen, og han begynder så, jeg fik sgu på en holmue. Når den går, den er jo, kender jo mange, vi har moderniseret den,
Og vi har haft den nu til maj, eller til marts i 15 år. Og det har været 15 interessant år. Vi har moderniseret den, så den i dag står som en af Danmarks største grisefarm. Vi har 3.000 grise deroppe til 3 mands arbejde. Vi har 150 køer, ikke malkekøer, men 150 køer, som udelukkende lever af det affald, der kommer fra æblerne nede på fabrikken, og hvad frømarkerne giver, og hvad brugtop, der er deroppe fra sukkerroerne, som går til fabrik. Vi har i øjeblikket en 60-70 køer, der går med kalve, som nu skal bindes ind, og så bliver kalvene efterfedet, og så går de på slagteriet. Og det ser ud som, at det kan hænge sammen. Det er vist nu på nået hen af de tider, vi skal til at holde op. Jeg har haft mange lykkelige år. Jeg har en dreng, der er 30 år. Han er student, og jeg er over i Aarhus. Han vil ikke være godsejer. Han vil ikke have noget med fabrikken at gøre. Han har set, hvor lidt jeg har været hjemme hos min mor, hans mor. Hvor lidt jeg har haft tid til at være hjemme. Og sådan et liv, det vil han ikke leve. Det klinger ikke så godt i mine ører fra den generation, som jeg er fra. Men efterhånden har jeg forlist mig med tanken. At har jeg nu haft så lykkelig en tilværelse, som jeg skulle have haft? Og jeg har samtidig sat mig hen og tænkt, vil du gøre det om igen? Og jeg er ikke så helt sikker på, at jeg vil. Fordi det har jo været sådan for min kone og mig, at når andre gik i biografen, så gik vi på arbejde. Og vi har slidt, og vi har stræbt. Fordi at i 30'erne og i 20'erne, da jeg gik her i Herfølge, der så jeg, hvordan ældre mennesker havde det. Hvorledes ældre mennesker havde det, at skulle leve deres aldersrand. Og de skulle det ene og det andet. Og det var svært. Og det gjorde vel nok til, at det satte sådan lidt skub i mig, og sagde til mig selv, du må samle en skilling sammen, til du bliver ældre. For det her, det går ikke. Jeg kunne se, hvorledes at de ældre havde det heroppe på alderdomshjem, oppe på Skilshospitalet. Dengang havde vi jo ikke noget alderdomshjem her. Jeg så, hvorledes, hvordan folk, ældre mennesker, de ikke havde det økonomisk godt. Det gjorde vel nok til, at jeg kom ind i det der, som hedder at samle på mammut. Og vi er nu oppe på et gave, 3 mennesker, som nu gerne skulle have en lille smule ud af den tid, vi er tilbage. Så kan man sige til sig selv, hvorledes har det kunnet lade sig gøre, Gudmund, at gøre det der? Det er ret enestående, ja. Der er én eneste ting, det kan lade sig gøre på. Og derfor siger jeg gerne til unge mennesker, lad være at spekulere i det der, for de skal for det første have en forfærdelig energi, og for det andet, så skal I være 100% på, at den kvinde, I kommer sammen med, at hun er indstillet på det samme. Og der kan jeg godt være ærlig at sige her, at det ikke er min skyld, det alt sammen er lykkes. For de 85% vedkommende, der er det min kones skyld. Det er jo en kunst at gå hjem og sige til sin kone, den kjole, du har der, den er i grund rigtig pæn, når jeg vidste, vi var ikke mere end 8 dage, vi skulle bort. Den ser pæn ud. Hvad har du gjort for den? Ja, hun havde selvfølgelig gjort et eller andet ved den, og hun synes jo altid nok, hun trængte til en, men det har vi jo ikke, for vi skal jo bruge penge til det, og det ikke. Og når hun så havde kridtet sine sko, eller smurt dem med noget hatlagt, så kunne jeg sige, det var dog nogle kønne sko, du havde der. Det forstod vi, at der skulle bruges penge til alle de ting. Hun forstod, at når jeg kom hjem og var dødtræt, og lagde mig på divanen, så skulle der drengen være rolig, han skulle gå ud, og der kunne lægge sit tæppe over mig, og jeg kunne sove. Fordi jeg skulle op næste morgen, før fanden fik sko på 4:30 eller 5. Og hun holdt alle de problemer, som normalt er i et hjem for sig selv. Og en sørgede kun for at holde mig i den kondition, som jeg skulle være i. Hun holdt den maskine i den kondition, den skulle være i. Og uden hendes hjælp, havde vi aldrig blevet godsejer på et gave. Mange tak for det storartede foredrag.
Jeg tror næsten, vi kan kalde det for mit livs eventyr, yeah. Som H.C. Andersen havde skrevet. Mon ikke, at vi skal synge, der er et yndigt land. Jeg synes, det passer godt til, for vi har det jo godt alle sammen. Selvom ikke det er gået os sådan, som det er gået af Gudmund Jørgensen. Nu, jeg beder jer alle sammen om at blive siddende et øjeblik. Så har jeg Gudmund Jørgensen, at han kan takke sin kone for mig af det, som han nu har oplevet gennem årene. Og derfor så siger jeg, værsgo for os alle sammen.